Kæmpe premiere i dag. Vi er live, Andreas. Vi har aldrig været mere live. Også på video. Hej. I made it, mama. Live on tape. Velkommen til podcasten Siegel. Vi arbejder på at gøre ejendomsinvestering tilgængelig for almindelige danskere. Og processen om at bygge den her fantastiske virksomhed, den dokumenterer vi her i podcasten, hvor vi går bag om det hele. I den her episode, der skal vi tale om, hvordan januar 2025 er gået. Det er rigtigt. Ikke? Jo, fuldstændig. Hold da op, der sker ting og sager. Jeg kan ikke huske, hvad vi talte om i sidste afsnit. Men, hvor starter vi? Det er jo en ny måned. Fuldstændig. Så der er månedsopdatering. Også på, hvordan tingene de går. Det var et sted at starte. Det kunne vi. Det kan vi gøre. Men inden vi starter, så vil jeg sige, det dufter jo godt i det her lokale. Ja, det gør det. Hvad er det, du har Jeg har taget en lille papirspose med lidt indhold. Skal jeg kigge? Prøv dem og se, hvad der er der. Jeg prøver at se, hvad der sker. For dem, der ikke er med på YouTube, der kan jeg jo prøve at beskrive den her. Det er sådan en slags... hvad hedder sådan noget? En pose af papir. Ja. Og i den er en flot bakke fra Gastro Pizza. Ja, præcis. Thomas han foreslog samkørsel på vej herud. Jeg afviste jer. Og det var med det dække, at jeg skulle fikse noget for Lise. Det var egentlig bare, at jeg skulle ind på et pizzeria og hente 2 pizzaer. Men hvad var det nu? Havde vi lovet, at vi skulle spise det? Jeg synes, det var for dyrt, ikke også? Vi snakkede om det i forbindelse med deres julekonkurrence. Så sad vi og ævlede og kævlede om dem og deres pizzaer, og vi kunne egentlig ikke rigtig udtale os om det, fordi der var ingen af os, der smagte deres pizza. Okay, fint. Så tænker jeg, fuck it. Prøv at høre, det er det vigtigste. Er det samme? Nej, der er en margarita. Helt plain. Straight up. Hvad koster den? Hvad kan du? Hvad koster den? Lige på den anden side 100 kroner. Ja. Og så er der en kartoffelpizza heri. Så vi ender på en snitpris på 130 kroner for de her pizzaer. Ikke? Jeg kan slet ikke styre det her. Nej. Jamen, det er også ligegyldigt. Hvad gør jeg her? Vil du have et stykke? Ja. Nu skærer jeg noget, så kan du sige noget andet. Jamen, jeg vil sige, jeg kan tage månedsrapportering til Thomas. Okay. Imens du arbejder på et livet løs. Du smage? Ja, det vil jeg gerne. Han slice. Ja. Tak skal du have. Tak. Nå, månedsrapportering for januar. Podcastlyttere. Der havde vi i januar måned, der havde vi 118 lyttere. Ja. Mod 63 i december. Hey! Det vil en brugtvognsforhandler, han vil jo sige, det er dobbelt op. Hold da op. Ikke? Jo. Nå. Så har vi podcast subscribe. Men. Undskyld. Ja. Prøv lidt med. Er du sulten? Det bliver jeg. Hvor mange mursten vil du give den? Fra 1 til 6. Jeg kunne lige få også synke. Der er folk, der ikke laver andet end at lytte til sådan noget her. ASMR. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Der er også nogen, der synes, det er røvirriterende. Men ja. Ikke vores lytter. Jeg tror heller ikke. Hvad siger du? Jeg synes, den er god. Den er satme god. Ja. Altså. Hold da kæft. Nå, ej, undskyld. Ja. 118, perfekt. Jeg pakker kartoffelpizzaen op mens. Dem kommer vi igennem, det kan jeg mærke. 118 lyttere i januar mod 63 i december. Så har vi podcast subscribers. Der er vi oppe i dag på 84. Vi havde 81 sidst. Sådan. Så har vi følgere på Instagram. Ja. 54. Okay. 54 sidste måned også. Ja, okay. Ja. Ej, hvor er den flot. Investorlisten. Der er vi i dag på 45 på vores investorliste mod 42 sidst. Sådan. Hvor er det godt. Og vender vi lige tilbage til de 3 lidt senere. Okay, godt. Så er antal lejemål 1 mod 1. Godt. Okay. Nu skal jeg lige beskrive det her, men det er godt, at vi lige skal poste det her et sted, fordi den er godt nok flot også. Ja. Jeg tager lige billedet her. Jeg har åbnet den her kartoffelpizza nu, fra Gastro Pizza, og den er mega, mega flot. Det vil jeg bare lige sige. Jeg tager lige billedet. 1 sekund. Hæng lige på, hvis I lytter med. Den er meget flot. Nu, hvad er det? Frisk rosmarin? Jeg er på. Også. Det vil jeg tro. Ja. Det er nok ud fra din have. Nå, men jeg skærer her. Hvad har du med? Det her, det er noget...
Man kan bare sige, de der 3 på investorlisten, Thomas, der er kommet, der har vi jo en kraftig mistanke om, at der ikke er nogen af os, der aner, hvem de er. Og det er jo det, jeg har det ikke det, jeg hele tiden sagt til dig? Proof of concept. Hvis der pludselig er nogen, der skriver sig op til det, som vi ikke kender, så er det. Så kan du ikke sove. Så kan jeg ikke sove. Jo, så kan jeg netop sove. Så kan jeg begynde at få min søvn igen. Tak. Nu skal vi smage den her. Nej, hvor det hyggeligt, det her var. Nej, men det er jo spændende med de 3. Og det kan også være, at de har skrevet op, fordi vi har lagt en lille, hvad skal man sige, fæld ind for at komme ind på afkastberegneren. Ja, jeg vil gerne indrømme, at vi har lavet sådan en... afgiv lige din mailadresse for at få lov at prøve vores afkastberegner. Ja. Og jeg har ikke gjort sådan, jeg kan se, hvor sign-upsene kommer fra, hvad for en URL, men det kan vi lave senere. Ja. Men det er derfra. Ja. Ja. Men hvad er det, der gør det? Er det Durum, der gør det? Altså, er det Durum, eller hvad? Jeg aner ikke. Nej. Jeg aner det ikke. Men der findes jo flere nørder i det her land omkring pizza dig efterhånden. Nej, okay, ja, nu er vi på video. Nu skal jeg prøve at se, om vi fucker det helt op her. Man skal fokusere. Hold kæft, det smager godt. Men kan man det? Jo. Nå. Nej, det er jeg glad for, at du gjorde. Tak. Vi skal bare have den her episode overstået, så vi kan spise. Selv tak. Nå. Ellers. Hvordan gik flyveturen til Riga? Okay. Jamen, jeg glemmer fuldstændig ved det. Okay, fint. Jeg tager jer med. Vi optager et afsnit den... Hvad er det? Jamen, 18. december. Nej, overhovedet ikke. Nej, for i starten af januar. I starten af januar. 3. januar eller sådan noget. Det er fint. Ja. 4. januar et eller andet, der optager vi sidste afsnit, sidste episode. Ja. Og jeg skal til Riga med en arabe. Og vi optager herude en mandag aften, tror jeg. Og jeg skal så flyve klokken 6 tirsdag. Så jeg kommer hjem. Jeg kører til Billund. Og har en overnatning på Lufthavnshotellet. Der kommer jeg ned. Hvad tid er det? Hvad tid kører herfra? Okay, vi optager. Jeg er måske dernede kl. 12. Ja, for du havde en stram bagkant. Du skulle dernede og sove, så ja. Det var fint. Jeg skulle nå sove, fordi jeg skulle op klokken. Ja. Det der med, man skal møde i lufthavn klokken 6. Eller nej, flyveren går klokken 6. Og så det der med, du skal være i lufthavn 4 timer før. Ja, præcis. Skal jeg det? Men det tør jeg heller ikke lade være, vel? Så jeg vågner der op klokken 3:30. Så går jeg fra Lufthavnshotellet i Billund, og ud i lufthavn, der skal man forestille sig, der er 200 meter. Og det, der sker, da jeg kommer ud der, vågner klokken 3:30, så er der storm. Altså, det stormer sindssygt. Og jeg går med min kuffert, der er nødt til at sætte den op ved siden af hovedet, for ligesom ikke, at min hud den blæser til den ene side og væk. Og det er monsterkoldt, ikke? Og hvis der er noget, jeg hader, så er det bare, når det er koldt. Og det er så koldt, at den regn der, og det er bare sådan, dårlig start, ikke? Og jeg har skjort på træls. Nå, kom ind i lufthavn, super. Jeg kommer igennem security, og... Måske flyve via Oslo. Jeg skal flyve fra Billund, Oslo, Riga. Det er nogle... Ja, normalt flyver den direkte. Jeg ved ikke lige, hvorfor det var sådan. Men det skal jeg så, og jeg kan godt se, det stormer. Og jeg kan godt fornemme, at der er måske en risiko for, at det bliver forsinket. Og jeg kommer ind, sætter mig ind i flyveren der, klokken 6, eller 5:30. Jeg skal flyve klokken 6. Og så, jeg lander så i Oslo. Ja, mit fly fra Oslo går så klokken 11 til Riga. Så jeg skal helst være i Oslo inden klokken 11. Men vi flyver så fra Billund, og lander i Oslo klokken 2:30. What? Og i snestorm, så skal jeg så med det næste fly fra Oslo. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Jeg skal flyve klokken 6 om morgenen. Ja. Ja. Og jeg skal... Og du lander i Oslo? Ja, klokken 2:30. Ikke? Eller klokken 2. Altså, flyet er forsinket for helvede i Billund Lufthavn. Det fik du ikke sagt. Undskyld, men jeg holder jo der. Vi lander jo ikke, for fanden. Jeg troede, I cirklede rundt om Gardermoen. Jeg kommer aldrig afsted. Nå, okay. Fordi det stormer så vanvittigt. Ikke? Ja, okay. Så kommer du derop, og så
har du jo ikke noget. Jeg har ikke noget med fly. Og så skal jeg så nå et fly 5 eller 7, og det ender... så på grund af snestorm, så flyver jeg så 23. Så jeg er på hotellet i Riga 3 om natten til onsdag, hvor jeg skulle have været der om tirsdagen 13. Så jeg når at være i Riga og arbejde fra 8 til 1, før jeg så skal flyve hjem igen. Det var fandme et vigtigt møde her derovre, det vil jeg bare sige. Nej, så det gik fint. Det var godt. Det var den længste flyve. Det tog 24 timer at komme til Riga. Ja. Men, og så, nej, okay. Så i Oslo, der skal flyve, så har de jo det der, hvad det hedder, på flyvemaskinerne, når der er is. Så de-icer de. Ja, prøv det. Ja, det har jeg prøvet en gang i Stavanger. Helt vanvittigt. Ja. Så holdt der bare 1 milliard fly, og så bare de der kæmpe maskiner. Ja. Nå. Det ser sygt ud. Jamen, så det var det. Det er godt. Så det var fint. Jeg er glad for, at vi fik optaget den dag. Det var super. Du elsker at være i Riga. Ja, og vi talte jo om, at hvis jeg styrte ned, så ville det blive stort, det her. Eller sådan en legacy. Ja, men det gjorde jeg ikke. Så nu styrte ikke noget? Nej. Fik du lagt arm? Hvad? Fik du lagt arm? Nå, okay. Vi har... det kan da godt... Okay, fint nok. Vi er nogle gutter, der er i Riga på et tidspunkt. Og så kom vi ned på en bar, og der er en dørmand, og jeg har fået så rigeligt til halsen. Jeg kan gå for godter. Jeg tror faktisk, det er en ren shotsbar, vi er inde på der. Ja. Og der er sådan, jeg ved ikke, en russisk dørmand, eller lettisk dørmand. Og så siger jeg til ham, vi er jo lige sammen med gutterne, der siger, skal vi lægge arm? Jamen, jeg tror, alle gutterne sidder og lægger arm. Okay, og så, du fortæller, jeg kan ikke huske det. Ja. Og han står og kigger lidt og skuler ned, og sådan, det kan også være, vi tænker, må vi det? Eller, hvad fanden er han sur over? Og så siger du til ham, skal vi 2 lægge arm? Jamen, det vil han gerne. Okay, sygt nok. Nå, han kommer ned til bordet. Forholdsvis stor gut. Ingen hår. Ja, formentlig russer. Og I lægger sig arm. Og så sker der fandme det, at du slår ham i at lægge arm, og det er jo en katastrofe. Ja, men Niklas Nedergaard ikke så overraskende. Ikke så overraskende, vil jeg sige. Ja, jeg er meget god til at lægge arm. Men så ja. Men vi ved det så der. Og så er det jo, at jeg er så i Riga med arbejde i anden forbindelse, og så det meste af min tid derovre går jeg med at se, om jeg kan lokalisere ham der, finde ham i byen, fordi jeg vil gerne give ham en rematch. Men jeg kan ikke finde ham. Prøv at høre, nu skal vi videre med Sigel her. Prøv at høre, vi bad nogle anmeldelser sidst. Kan du huske, hvor mange vi havde? Ja. Hvor mange? 10. Hvor mange har vi nu? Vi har 21. Nej, det er løgn, det mener du sgu ikke. Nå, det er rigtigt. Er det? Fuck, hvor er I syge. 21 anmeldelser. 21 anmeldelser er der på tværs af vores platform. Og der er faktisk også en, der har lavet en skriftlig anmeldelse. Ej, Andreas. Nå. Jamen, det er jo ikke mig. Det er jo ikke mig. Men du kunne prøve at gætte, hvem det kan være. Er det dig, Gitte Susgaard? Det kunne det faktisk godt have været. Nej, det er Katrine Risum, der har det var faktisk min nummer 2. Ikke? Jo, hun skriver. Nu skal jeg lige læse den op her. En fantastisk duo, der tager os med på deres ejendomsinvesteringsrejse. Gør dig klar til en podcast med fart på, og jeg er med. Igennem cases får man indblik i muligheder og faldgrupper i ejendomsinvesteringer, og der inddrages løbende eksperter, der fagligt tilføjer mere dybde og glemmer til emnerne. En podcast, der forsøger at tage os lyttere med og forklare ejendomsinvestering i øjenhøjde. Hallo. Altså, det er en anmeldelse. Det er Katrine, der har en lang. Skriftlig, ja. Fuck, kæft. Hvad? Ja. Tusind tak. Ja, det er fantastisk. Virkelig dejligt. Jeg viser lige. Dem der med på... Nej, kan jeg vise det her til kameraet? Jamen, det er bare... Ja, det kan vi egentlig godt anbefale folk i over 100 kroner for en pizza. Ja, kan man ikke? Ja. Prøv det. Ja, prøv det. Det vil jeg sige. Altså, man kan sige, det er nogle ingredienser og råvarer, man ikke lige sådan ellers kan se på pizzerierne i Herning, uden at fornærme nogen. Vel? Men apropos Katrine faktisk også. Hun, efter vores sidste episode der, hvor vi offentliggør vinderen af julekuren, der hiver hun fat i mig ud fra arbejdet. Og siger, for pokker, Andreas. Hun havde også taget et billede af sig selv, hvor hun lyttede til podcast. Hun har bare aldrig fået sendt det til en af vores indbakker. Ja, klart, du havde Katrine. Jamen, det havde hun. Så du det? Nej, det gjorde jeg ikke, men jeg stod sgu på hende. Oven på sådan en skriftlig anmeldelse, der tror jeg på, at hun havde taget det billede. Jeg tror, hun har lavet anmeldelsen, fordi hun er dårlig samvittighed og har løjet der lige oppe i hovedet. Det kan også godt være. Nå, nej, skal jeg snakke med Simon, om han har noget tilbage? Nej, for hun har ikke sendt det billede, så hun har gået glip af den kur. Fuldstændig. Så der, ja. Nej, det var bare lige for at sige. Prøv at høre.
Hvordan går det ud på Lundhuse? Jamen, det går fremragende. Vi har jo officielt nu overtaget Lundhuse 2B. Nu spørger jeg dig noget. Ja. Er det gået husleje ind? Ja. Ved du det? Det ved jeg ikke, fordi jeg ikke havde adgang til vores netbank. Præcis. Men det burde der være. Okay. Og det er fortæl noget mere om Lundhuse, så går jeg ind og tjekker det på den her. Det er bare for at sige. Vanvittig netbank. Officielt, der har vi nu overtaget Lundhuse 2B. Og den tidligere ejer er per 1. februar nu blevet lejer. Og dermed har vi fået en lejeindtægt og ejendommen er i drift derude. Ikke? Det er sygt. Hvad var det nu? Nå ja. Okay, fint. Jeg tjekker, om der kommer husleje ind. Ellers, hvad der er sket derude, der har vi fået udbedret de punkter, der var i el-rapporten. Der var nogle kritiske punkter, og så har vi valgt at... Christian Kierkegaard, det er dig. Det er nemlig ikke noget. Der har vi nemlig valgt at skifte eltavlen, så den kom til at være af en lidt nyere dato. Og den virker, og det kan jeg sige dig, at den gør, fordi Viseverden har også fået det første opkald. Strømmen er gået. Så jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Ja, strømmen er gået. Ja, så eltavlen virker. HFI-relæerne slår fra, grupperne slår fra, hvis de bliver overbelastet. Og det er jo skønt at vide. Det er jo sikkert. Det er nemlig sikkert. Kan du sige. Nå, prøv at vente her. Men det... Hvad er det så for en? Der, ejendomsselskabet. Men det... Sådan! Er der lejeindtægt? Ja! Hun havde sagt, at den lige var forsinket på grund af et eller andet, et eller andet netbanks hverdagsting og sådan noget. Jeg kan se, det er gået ind 4. Nu er det en rigtig virksomhed. Nu er det up and running. Gør det. Og så har vi jo fået installeret vores luft-vand varmepumpe. Ja. Som også er i drift. Dermed så, at der er jo... og den er ekstremt stor. Ja, det synes du. Mm. Ja. Jeg er ude en morgen med de tungeste fliser, jeg nogensinde har flyttet på. Læg klar til dig. Ja. Og så kommer du så nærmest som tag-team senere på formiddagen. Ja. Lægger fliserne. Yes. Klar til varmepumpen. Ja. Og den bliver installeret. Mm. Og det kører. Den er oppe at køre nu. Fuld drift. Der er det oliefyr. Vi lægger nogle billeder ind på dagbogen, ikke også? Jo. Vi har mange jo. Der er det oliefyr mindre i verden nu. Godt. Så det er det, der er sket derude, sådan konkret. Dagbog, flere billeder. Og så har hun jo, som vi snakkede om sidste gang, opsagt lejemålet per 1. april. Ja. Så vi er jo i en proces med at finde en ny leje. Ja, vi er meget tæt på. Så hvis I kender nogen... Nej, hvis I lige kender nogen, der skal leje et hus, så bare sige til, ikke? Prøv at henvende jer. Ej, vi kører nogle annoncer, og der har været rigtig mange... Nogle fremvisninger, ikke? Ja, jeg har nogle tal egentlig. Altså, vi har fået... Via Facebook, der har vi fået 11 henvendelser på ejendommen. Mm. Og via boligportalen har vi fået 1. Hvor er det godt. Og kæft, du er god, mand. Og via akutbolig.dk har vi fået 0. Det var før, at vi satte kroner og øre bagved annoncering. Ja, så vi har oprettet annoncer alle 3 steder. Ja. Uden at fortælle nogen om det. Uden at bruge nogle penge på at booste nogle annoncer. Eller købe noget annonce. Ingenting. Så man får se. Yes. Det er nøgne. Det var det, vi fik ud af det. Og der var, som sagt, de her 11 henvendelser fra Facebook. 1 via boligportalen, 0 akutbolig. På Facebook, der oprettede vi den på Marketplace, og så postede vi den i 2 grupper. Ja, ikke præcis. Jo. Til udlejning, Herning. Ja, eller? Præcis. Ja. Mm. Og ud af det, der kastede det sig en fremvisning fra boligportalen, som også var interesseret i at leje boligen derude. Efter at vi har puttet nogle kroner i, der har vi ikke fået flere henvendelser på Facebook. Der er kommet en mere på boligportalen, og så er der en, der har henvendt sig på akutbolig.dk. Så vi i alt i dag har haft 4 fremvisninger derude. Ja, i alt. Ja. Vi har brugt 500 kroner på annoncer indtil videre. Ja. Så har jeg lige sat i gang nogle nye annoncer i går, efter det lige var en, der sprang fra. En, der egentlig gerne ville lege den, men det ville han ikke alligevel. Han havde fundet noget andet. Ja. Vi ville lige have overstået alle fremvisninger. Det er lækkert. Vil du have et stykke nu? Nej, ellers tak. Det er lækkert. Så man kan sige, altså bare sådan, hvis jeg skal komme med sådan lidt en kvalitetstjek af de henvendelser, vi har fået. Facebook Marketplace er ikke det bedste, sådan man får ud af det.
de henvendelser. Nej, Nej, men det er jo lille bias, fordi hvis det nu var et hus, der lå ned til vandet, der kostede 19.000 i måneden. Eller hvad mener du? Altså, det er bare, hvis jeg sammenligner de henvendelser, vi har fået fra Facebook Marketplace med boligportalen eller akutbolig.dk, så kvaliteten per lead bedre på boligportalen og akutbolig, end det er på Facebook Marketplace. Ja. Men det er jo sådan, det er. Ja. Og vi bliver nødt til at tage alle henvendelser ind og behandle dem jo. Altså. Fuldstændig. Og det gør vi også. Det er i hvert fald vigtigt, at vi får en lejer ind, men spørgsmålet er, hvor vigtigt. Og hvis det er en lejer, der for eksempel, lad os bare sige, det kunne være en, der ryger og har 15 katte. Vi bestemmer jo, hvem det er, der skal leje det. Ikke, at der er noget, som helst galt med at ryge, men det er det ikke. Det handler også lige om at få en, som som man kan se, passer på tingene og alt det her. En god lejer, ikke også? Helt sikkert. Ja. Altså, man vil gerne have en god mavefornemmelse her første gang i hvert fald. Ja. Men der bliver snakket ekstremt meget dyr med de her henvendelser, vil jeg sige, potentielle lejere. Hold op, der bliver snakket dyr. Altså, kæft, der er et marked for at leje ejendom ud, der bare har plads til en zoologisk have. Det kan jeg sige dig. Der er du sindssyg. Og vi har jo egentlig gjort det, at på tværs af de platforme, vi ligesom har lavet de her annoncer, der har vi, hvis vi kunne, så har vi undladt at skrive noget om husdyr, fordi i vores verden, der er der jo forskel på en guldfisk og en sortbjørn fra Alaska. Så hellere, i stedet for at lave en annonce, der siger, vi vil ingen dyr have overhovedet, og så ikke få nogen henvendelser på en, der har en guldfisk, eksempelvis. Ja, så vil du hellere gøre dig uden en vilkårlig tirsdag formiddag. Dialog. Mærk de dyr. Og se, hvad det kaster af sig af potentiale. Så vi har, hold da op. Jeg vil lige fortælle noget sjovt. Så jeg der lige lytter med. Andersen han har en dialog med en, som har nogle hunde. Og han så skriver til en, du kan jo bare tage hundene med ud på fremvisning, så kan jeg lige møde dem. Det er så monster service. Ja, men du skal lige lade de hunde vende. Nå, men hvordan fanden skal man vurdere, om det er en hund, man har lyst til? Det kan du kun, hvis du kender dyret. Præcis. Det kan du kun, hvis du møder dyret. Der var blandt andet en, som havde 2 hunde, hvor jeg også siger det her. Hun var meget interesseret i huset. Det var fint. Klasse. Kom ud og se det, og tag gerne hundene med. Hvor hun så skriver, hvad er det i grunden for nogle hunde? Men det er sådan nogle Cane Corso krydser med noget bulldog. Og de er ikke så glade for fremmede, så hun vil helst ikke have dem med ud på fremvisning. Og jeg bare tænker, okay. Det kan godt være, det lige... Tag du bare dem med alligevel. Det kan godt være, det er lige voldsomt hundefyr. Så kommer sådan 2 Cane Corso bulldog, hun spangulerende ned, og vores naboer til ejendommen der, de vil kigge og tænke, shit mand. Dem har jeg for resten også hils på. Begge naboer på hver side. Ja, altså genbo det er overfor, ikke også? Nabo højre venstre. Ja, højre venstre nabo, ja. Meget interesseret i projektet. Ja, fordi du fortalte dem om det. Ja. Okay. Den ene troede... Var de bange? Nej, den ene troede jo, vi var ny ejer. Der skulle jeg lige sige... Ja, ny ejer. Ja, men vi flytter igen. Nej. Så der kommer jo en lejer ud, og får selvfølgelig forklaret, at vi er jo heller ikke interesseret i at lege det ud til en eller anden psykopat, så Nej. Det er okay. Så det er fint. Så dem er vi også gode venner med nu. Godt, Andreas. Og hvad står den på ellers? Jeg kan da godt sige et eller andet også om websitet. Vi begyndte at uploade en masse landingssider. Vi har besøgsrekord den anden dag. Der er bare flere og flere, der besøger Siegel. Der er rimelig meget trafik på afkastberegneren. Når folk googler afkastberegner, så er vi nummer 4 nu. Det er måske ikke den pæneste landingsside, vel? Men den er der, og nu skal man også give sin e-mail for at få lov at se den. Og hvad ellers er der at sige om det? Vi har brugt noget tid i januar på at få styr på sådan noget økonomi og bilag, og få det styret ind. Hvad har vi ellers brugt noget tid på?
Hjemmeside. Jeg har bygget noget links, ja. Hjemmeside. Vi har oprettet en YouTube-kanal. Det er derfor, at vi er på kamera i dag. Nu kommer det på YouTube. Forresten, har du snakket med Krak? Angående hvad? Nogle søgeord. Nej, men har de ringet til dig? Ja. Det var godt. Det var fordi, jeg skulle ind og oprette Siegel inde på Krak. For at egentlig få et link. Så kunne Google godt lide os. Og det var det, jeg lige sagde til dig. De ringer nok. Det gjorde de. Nu har jeg lige signet op. Nå. Jamen, de har jo masser af annonceprodukter. Hvad? Hvor længe snakker du med dem? Snakker du med dem, mens du var på vej op til en... kun i Nordjylland? Ja, præcis. Nej. Jeg snakker ikke så længe med ham. Nej. Han sagde ting, jeg ikke forstod. Ja. Så han fik dit telefonnummer. Godt, Andreas. Det kommer han ikke igennem med. Det kan Nej, præcis. Hvad siger du? Det var et eller andet med... Ja, nogle søger. Ja. Det aner ikke noget. Så kan man købe, hvis man søger på frisør og Herning, så siger du, jeg vil gerne ligge øverst. Ja, men jeg tror faktisk ikke, han... Hey, de kameraer, der optager os her. Ja, det gør de. Så kan du forklare. Lad mig sige. Hvad mener du? Jeg skal lige op og... Jamen, jeg siger det bare lige. Ja, altså. Nå, på den måde, ja. De kameraer, der optager os her, det er ikke videokameraer, det er fotografiapparater. Så de kan kun optage... ja, nu siger det helt vanvittigt. De kan kun optage en halv time ad gangen på grund af EU. Og så siger jeg ikke mere. Jamen, det er så vanvittigt. Har du trykket optag igen? Okay. Nå. På grund af EU. Jamen, det har... Punktum. Ja, præcis. Fordi det har Margrethe Vestager... Det må Karen Rimer ind og stå til regnskab for det her. Fuldstændig. Det er jo ligesom en kaffemaskine. Det kan jo heller ikke... Altså, den slukker også efter en halv time, jo. Nå, okay, det er sådan noget der. Ja. Det er det. Okay. Lidt upraktisk. Fint. Jo. Så må vi... ja. Godt. Nej, ja. Krak. Jeg tror ikke... Ham, der ringede, jeg tror ikke umiddelbart, han ville sælge... Jo, det ville han nok i sidste ende jo. Men han snakkede noget om nogle søgeord, der ikke var gået igennem inde hos dem. Nej, okay. Men han synes, det lød sindssygt spændende, det vi havde gang i. Ja, for du fortalte mig alt om det. Så det er formentlig en af dem, der har skrevet op på Investorlisten. Godt. Nå, han ringer til dig, Thomas. Okay, det glæder mig til. Ja. Jeg tager ikke telefonen, hvis ikke jeg kan se, hvem det er. Okay. Men det vil jeg godt finde ud af. Indtil du får fat i ham. Indtil jeg får fat i ham. Okay. Ja. Hvad har vi ellers lavet? Nej, vi har jo bare gang i vores AI, som kan generere artikler omkring ejendomsinvestering på få sekunder. Det er rigtigt. Og virkelig lave noget godt kvalitetsindhold. Så det har vi fået promptet og lavet rigtig godt. Og det er simpelthen derfra, at trafikken lige så stille stiger på websitet. Så strategien, det er egentlig bare, at når nogen de leder efter noget omkring ejendommen, det kan være, det kunne være for eksempel, kan jeg investere min pension i en ejendom, eller afkastberegner, eller aktier eller ejendom, eller investering af frie midler. Altså så vil vi gerne være der. Folk lander på siden, og så er tanken så, at de kommer til at se en annonce, om at vi laver en podcast om at investere i ejendommen, og så kan de også skrive sig op til vores e-mail-liste, og det skal vi have lavet et eller andet på. Jeg overvejer jo det her med, Siegel er jo egentlig startet som, altså vi vil gerne demokratisere investering i ejendommen, og derfor vil vi gerne have en masse medinvestorer med. Det kan vi ikke på grund af nogle regler, der skal vi være meget store, så jeg overvejer egentlig, om vi altså på sitet, i stedet for at tale om, at vi skriver her på forsiden, ejendomsinvestering skal være for alle, derfor er vi i gang med at samle Danmarks største liste af almindelige mennesker, som gerne vil investere i ejendommen. Ja. Hvis vi ændrede det til, vi investerer i ejendommen, og vi lærer dig hvordan, altså lidt blødere, end bare at investere. Ja. Det tror jeg, vi kommer til. Det går noget tid inden det andet. Ja. Og jeg tror, vi kan samle vildt mange op. Det er klart, man kan sagtens være interesseret i at investere i ejendommen selv, og så trykker man ikke lige ja tak, tilmelde mig investorlisten. Nej, præcis. Men hvis det står, ja tak, jeg vil gerne have de fire guides til et eller andet, eller jeg vil gerne læse bogen om, da I købte Lundhuse. Ja. Hvad? Det var smart. Det er nemlig noget, jeg har skrevet op. Jeg har tænkt på, at vi laver sådan en bog. Altså, sådan køber du din første ejendom. Vi kan jo dokumentere det hele. Ja, det kan vi. Det er sjovt. Timeline. Hvad skal du være opmærksom på? Hvilke fejl lavede vi? Hvem vil ikke have den? Hvis du er interesseret i ejendomsinvestering, hvor du kunne have en 15-siders e-bog om det, Lundhuse 2B. Er det en god idé? Det synes jeg da. Det er det. Det tager selvfølgelig også lidt tid. Ja. Med mindre Miriam, hun kan hjælpe os. Ja, så det der sker, det er, at når nuværende lejer fraflytter, så er der arbejdsweekend.
Vi skal have pudset en facade, vi skal have høvlet nogle gulve, vi skal have malet, vi skal have alt muligt, så gør den tip-top stand til den nye leje, der kommer. Fuldstændig. Og vi skal selvfølgelig have den lejet ud. Det skal vi også. Ja, til den rigtige. Det skal vi også. Vi har nogen, vi meget gerne vil have det, siger jeg, ikke også? Jo, det har vi. Ja. Men det var en... Ja, bare lige for det der også med at få den lejet ud. Og, altså, vi bruger jo boligportalen.dk, kender folk fra, når de har... Not sponsored. Nej, det er vi ikke. Det er det ikke. Det er egentlig bare... Yet. Ja, fra når man skulle søge en studiebolig eller whatever, man skulle købe adgang til et skide... Så delte man hinandens login, det var fedt. Man. Er der nogen, der har login til boligportalen? Ja. Nå. Nej, den bruger vi, fordi der er vi oprettet som udlejer af Lundhuset 2B. Jeg vil egentlig bare sige, i forhold til, hvis man har udlejningsejendomme, det der med at skal fedt i en lejekontrakt og sådan noget, hvordan fanden griber man lige der? Men der har de egentlig templates derinde, hvor vi har lavet vores lejekontrakt, selvfølgelig tilpasset den til vores bolig derude jo, ikke? Men som er, du går egentlig bare ind og fylder ud de info, du skal bruge. Og sindssygt simpelt. Og der har de også en feature, fandt jeg ud af, det var det, jeg nævnte for dig sidste gang, vi var sammen, at man kan kontakte lejere. Så lejere har en profil derinde. Hej, jeg hedder Vibeke, jeg er 52, leder efter noget i Herning, jeg har en kat. Eller et eller andet. Så dem har jeg også skrevet til aktivt inde på boligportalen. Ja, du har skrevet til mange. Jeg har skrevet til rigtig mange. Er nogen, der har svaret? 0. Det er altså sindssygt. Men 0, den var igennem. Ja. Men altså, der er så 2, der har henvendt sig via boligportalen af sig selv på vores opslag derinde jo. Ja. Men ja. Ja, nu skal jeg bare lige prøve at se her. Fordi annoncen kører nu, eller bare lige se, om vi har fået nogen henvendelser i Messenger herinde. Det tror jeg ikke, vi har. Det er noget skørt noget, det her. Nej. Der var også en, der skrev, om han kunne booke en fremvisning. Så sagde jeg, det kan du sagtens. Her er Andreas nummer. Men vi har ikke hørt fra ham siden. Okay. And what else? Lad mig lige se, om der er noget, vi har glemt. Vi har månedsopdatering, ja. Så skal vi udfylde lidt dagbog, og vi skal uploade podcast. Og nu skal vi prøve at uploade til YouTube og komme på kamera. Det er rigtig, rigtig fint. Ja, det bliver sjovt lige at få fingrene ind. Det der er sjovt, det er, at man kan se views. Ja. Altså det der med, at du ser views fra hver gang. Men også, at det podcast-afsnittet indekserer ikke rigtig i Google. Hvis du googler ejendomsinvestering. Et eller andet. Men det vil dem her gøre, så kan du sige, vi taler jo ikke om et emne. Hvis vi nu lavede kun en episode om afkastberegner, og på YouTube, det ville være pissegodt. Ja. Så den her episode, eller det her med, at det er, de er jo outdated lige om lidt, altså hver eneste af de afsnit, vi laver. Men derfor kan vi godt lave en serie med noget, som vi går efter, bare skal rangere i Google fra YouTube af. Så ja, virkelig godt. Men har du andre noter, nogle shoutouts, vi har glemt? Jeg er sgu for dårlig til at få ting noteret, det må jeg bare sige. Ja. Nej, jeg har en lille ting. Nykredit, de spår store prisstigninger på hus og lejligheder i år. I Herning? Altså på landsplan. Ja. I gennemsnit så regner de med en 4,4% stigning. Prøv lige at høre. Har vi har da ikke fastlagt vores lån endnu? Nej. På ejendommen? Nej. Og hvad tror vi på? No. Det har vi ikke. Men vi kører jo halv fastforrentet, halv F3 eller sådan den stil. Det ved vi ikke endnu. Nej. Men det går, vi havde en holdning til det. Ja, og jeg tror sidst vi snakkede om det, der var, man kan sige, i forhold til den pose penge, vi skal låne, fordi vi har haft så høj egenfinansiering derude. Så er den pose penge relativt lille. Kan den bære en oprettelsesgebyr på 2 lån? Det er ikke sikkert, at det giver mening. Nej. Overhovedet. Nej. Men nej. Det var noget andet, hvis vi havde 10 millioner, vi skulle... Det er jo fordi, der ikke er noget, der hedder F10 eller F15. Så kombinerer man jo 30 lån med F5 for eksempel, for at få den der blanding af de to, kan man sige. Ja, og en risikospredning. Men jeg kan bare love jer, lytter, det går, at det går 5 år, men det vi kommer til at gå allermest i dybden med i den her podcast, i special episoder, det er fucking kursskæring og låneomlægning, optagelse. 100%. For undskyld mig. Ja, okay. De mennesker, der fatter det, altså,
vi er for dumme. Men og det siger, vi skal både have en beregner på hjemmesiden, som siger, eller sådan, eksempler. Vis mig noget visuelt eksempel, hvor jeg kan forstå det. Det er bedre, at vi lægger en obligation, der afgør kursen. Hold din kæft. Det er sindssygt at sidde og læse om. Det skulle ikke sidde og sige til mig. Altså. Nej. Og jeg tror faktisk godt med... det der med repetitioner lige kom ind i det, ikke også? Men det kan I glæde jer til, når de kommer. De special episoder og de beregner og sider på hjemmesiden omkring det emne der. For fanden der. Ikke? Så må vi se, om det er Nykredit, der stiller op der. Så skal vi jo lige sende spørgsmålet på forhånd. Det er rigtigt. Ja. Jamen, Katrine Risum, næste år, der må du se, om du kan komme med i julekonkurrencen. Der kommer selvfølgelig også en påskekonkurrence. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg skulle lige til at sige det. Hvad fanden tænker du på? Selvfølgelig kommer der en påskekonkurrence. Vi elsker sgu en god påske. Ja, godt. Er der mere? Det tror jeg ikke, ellers så de af jer, der ikke har anmeldt podcasten, vil være søde og venlige og rare og gøre det. Jamen, jeg synes, det betyder sgu... Det må være alle. Tænk, at 11 har gået ind og gjort det aktivt. Jo. Fuck, hvor I vilde, mand. Men hvis man sidder i en krog og ikke har fået det gjort endnu, så vil det være pissefedt. Ja. Så ja, gør det. Gå ind og giv os 100 stjerner. Vi ses. Vi elsker jer. Hej. Vel. Shit. Vent. Det er lige den rigtige. Hvad er det for noget? Ja, sådan. Ja. Så god. Vi ses.